I dag der vil jeg lave en video, hvor jeg viser, hvad jeg har med i min makeup på. Jeg skal, som jeg har snakket om 100 gange før, snart til USA. Og så tænkte jeg, at jeg kunne lige så godt vise, hvad jeg havde planlagt at tage med. For det er egentlig det, sådan, jeg normalt ville tage med, hvis jeg skal nogen steder hen. Så jeg har mine ting i den her makeup på, og den er fra Lisbeth Dahl. Jeg er ikke sikker på, om det lige bliver den, jeg tager med eller hvad. Men jeg har et par forskellige, og den her passer egentlig meget godt i størrelsen. Jeg vil starte med at sige, altså, jeg skal være væk i over 2 uger i hvert fald, så jeg har sådan en lidt makeup med, sådan, så jeg har ligesom noget at ja, tage på de forskellige dage, hvad vi nu skal. Men jeg har heller ikke taget overdrevet meget med, fordi at, ja, jeg skal jo til USA, jeg har planer om at købe rigtig, rigtig meget makeup derhenne. Så jeg tænkte, jeg ville ikke slæbe alt med hjemmefra, fordi at meget af det, det får jeg sikkert købt. Så det her er i hvert fald bare sådan, hvad jeg vil have med på sådan en standardtur. Så jeg tror faktisk bare, at jeg vil tage det sådan lidt tilfældigt, som det lige kommer hernede. Men hvis vi starter med den her, den lå lige øverst, det er min MAC Fix Plus. Det er bare, ja, jeg bruger den, hvis jeg vil have en øjenskygge, sådan få den på våd, så der den bliver lidt mere pigmenteret. Eller også bruger jeg den, hvis jeg har fået lidt for meget puder eller foundation eller et eller andet på, og jeg ser sådan lidt kaget ud og lidt pudret ud. Men ja, det er sådan en, jeg bruger til, efter jeg har lagt min makeup, som oftest i hvert fald. Det næste, som jeg lige finder hernede, det tror jeg næsten er min nye yndlingsconcealer. Det er den, jeg bruger stort set hver dag. Det er min e.l.f. Maximum Coverage Concealer. Jeg har nævnt den et par videoer før. Jeg har den i farven Sand, hvilket er en lidt for mørk farve til mig, men altså, jeg kan godt håndtere at fungere, så mærker den heller ikke. Men ja, når jeg kommer til USA, skal jeg helt sikkert købe mig den rigtige farve, hvis jeg finder den. Så god en concealer, og til næsten ingen penge. Og jeg har heller ikke tænkt mig at tage nogen foundations med på turen, fordi jeg går ikke rigtig med foundation til hverdag, så derfor har jeg altså valgt den her Maximum Coverage. Så kan jeg ligesom bruge den nogle steder i ansigtet, hvis jeg føler, at jeg har noget, jeg vil dække. Og ellers får jeg helt sikkert købt noget derhenne også, som jeg så kan bruge. Det næste, jeg har hernede, det er min puder. Det er min Rimmel Stay Matte Puder. Min er faktisk lidt for mørk. Den er i farven 004 Sandstorm. Som I måske kan høre, så har jeg købt mange af de her ting sådan om sommeren, eller i hvert fald, hvor jeg har haft lidt mere farve. Men den kan sagtens bruges, den er bare en lille smule for mørk. Jeg tror hellere, jeg vil have den, der hedder den transparente, mener jeg, det er. Så ja, men den her, den fungerer helt fint nu. Jeg skal i hvert fald have brugt den op inden vinter, hvor jeg bliver rigtig bleg. Det næste ting, jeg har her, det er helt sikkert min yndlingsøjenskygger lige for tiden. Det er min Wet n Wild Eyeshadow Trio. Og min, den er i farven Walking on Eggshells, sådan en helt standard farve. Der er en lyserød til øjenlåget, så er der den brune til ens crease, eller globelinjen, og den hvide som en highlighter. Og ja, jeg er så glad for den. Min er begyndt at gå rigtig meget stykker. Den brune har jeg kun halvdelen af den tilbage, fordi jeg tror engang, jeg tabte den eller sådan noget. Så I ved, når den er gået i stykker en gang, så ved jeg ikke, så skal der bare ikke noget til, at den går i stykker igen. Så jeg har egentlig taget den her palette med til USA, både fordi så har jeg lidt forskellige farver, men også fordi, at hvis den går mere i stykker, så tænker jeg at smide den ud derovre, så jeg ikke skal have den med hjem igen. Og så var min plan egentlig at købe en ny derovre, fordi jeg har alligevel ramt bunden også på den hvide øjenskygge, så jeg tror, jeg vil købe en ny, for de er jo rimelig meget billigere derovre, end de er herhjemme. Nu må jeg se, om den går i stykker på vejen eller hvordan, fordi jeg kunne godt forestille mig, at den brune, den måske falder ud. Men ja, det er ikke sikkert, at den kommer med hjem igen. Som min mascara, der tager jeg min Max Factor False Lash Effect, min vandfaste mascara med. Super, super god mascara, og den er vandfast, så jeg ved, at den holder hele dagen, og man ved jo aldrig, hvordan vejret bliver, når vi kommer derover. Så den her, den er helt sikkert rigtig dejlig at have med. En anden ting, jeg har taget med, det er min Maybelline Color Tattoo, og min er i farven On and On Bronze, eller også den, der hedder Back to the Bronze, det er egentlig det samme. Men ja, den er bare brun, og det er sådan en standard, jeg kan have på, både som en base for en øjenskygge, men jeg kan også bare have den på som øjenskygge. Og det tror jeg, kommer til at bruge den mest som, vil jeg sige. Så jeg ved ikke, jeg har taget den med, og det er ikke sikkert, at jeg kommer til at bruge den, men ja, den er meget rar at have med. Så ligesom til mit ansigt og mine kinder, der har jeg min e.l.f. Contouring Blush and Bronzing Powder med. Det er den her, både med et spejl og med blush og bronzer, fordi jeg tænker, jeg kan lige så godt have den med i en sådan, ja, hvad hedder sådan en bøtte ting, i stedet for at have 2 forskellige med, så jeg kan rigtig godt lide både bronzeren og blushen i det her sæt, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Men ja, det er bare nogle super fine farver, det er sådan rimelig standardfarver, vil jeg sige, en svag lyserød med en lille smule glimmer i, så jeg har valgt ikke at tage en highlighter med, og så har jeg min bronzer, som, ja, I kan se, jeg har allerede ramt bunden på den, så jeg har brugt den rimelig meget.
Så det er egentlig det, jeg har tænkt at tage med. Og så med det spejl, der er i, det er rimelig dejligt, når jeg for eksempel skal lægge mit andet makeup, så kan jeg lige hive den her frem og have et spejl. Så hvis nu jeg bestemmer mig for at gå med øjenskygge en dag, så har jeg taget den her Elf Eyelid Primer med. Det her, det er vist i farven champagne. Overhovedet ikke champagnefarvet, mere brun, og der er en masse sådan store glimmerstykker i. Jeg er ikke særlig vild med den. Jeg kan meget bedre lide den helt normale, der bare hedder Sheer, tror jeg det er. Men den havde de ikke, da jeg bestilte den, så jeg tager den her med. Og ja, den, jeg elsker Elf's Eyelid Primer, så den er super god, og den koster været 20 kroner eller sådan noget, så det er jo ingenting. Til læberne har jeg valgt at beherske mig lidt. Jeg har taget en lipgloss med, for jeg ved, at jeg kommer til at købe rigtig meget derovre. Det er, ja, navnet af det hele er slidt helt af. Det er sådan en, jeg har med i min taske normalt. Det er Elf's Super Glossy Lip Shine, mener jeg, den hedder. Og den her, den er i farven Pink Kiss. Som I kan se, så er det bare sådan meget naturlig, lidt lyserød farve. Og jeg tænker, at den går lidt til det hele. Så det er nok sådan en, jeg kommer til at have i min jakkelomme eller bukselomme, hvad jeg nu end kommer til at have på. Men ja, det er sådan en rimelig standard farve, og jeg har valgt ikke at tage andet med, fordi det er jo ikke så tit, man går med alt muligt på læberne, bare sådan, når man skal ud og shoppe eller sådan noget. Og det er jo ferie, så jeg gider ikke dulle mig mega meget op. Men jeg har tænkt, at jeg skulle have den med, bare for jeg har en mulighed for det i hvert fald. En anden sådan rimelig vigtig ting til læberne, synes jeg, det er en læbepomade. Det er den her Smith's Strawberry Lip Balm. Og ja, jeg har brugt rimelig meget af den, som I kan se, så det er måske også sådan, jeg ser, hvor meget jeg har tilbage, når jeg er færdig på rejsen, så kan det være, at jeg smider den ud, inden vi tager hjem. Det er sådan lidt sådan, jeg tænker med meget af det her. Men ja, det her, det er en læbepomade, som jeg ved, mine læber ikke bliver trætte af. Mine læber, de kan godt sådan begynde at tørre lidt ud, hvis jeg bruger den samme læbepomade. Så den her har jeg valgt at tage med. Den sidste sådan make-up-relaterede ting, jeg tager med, det er den her Elf's Lip Balm Tint, mener den hedder. Der står ikke noget navn på mere. Men den er i farven Grapefruit. Det er en rød læbepomade. Den giver lidt farve til læberne, og det er også bare sådan, hvis nu vi skal ud og spise et fint sted eller sådan noget, så har jeg muligheden for at få lidt røde læber, sådan få lidt farve. Men ja, det, jeg tror ikke, det egentlig kommer til at bruge så meget, men den er så lille, så jeg tænkte, jeg kunne lige så godt tage den med, bare for en sikkerheds skyld. Jeg synes altid, når man ikke tager tingene med, så har man brug for dem. Så den kommer med i hvert fald. Og nu mere til sådan, ja, børster og sådan noget, og øjenvippebukker her. Så har jeg min øjenvippebukker med. Men den er fra Elf. Jeg mener, det er fra Studio-linjen. Jeg er ikke helt sikker. Det er i hvert fald den, der har sådan en fjeder her. Den er super god. Det er den, jeg altid bruger. En øjenskyggebørste, jeg har valgt at tage med, det er min Elf's Professional Eyeshadow Brush. Jeg synes, at de er super, super gode. De koster ingenting. Det er lang tid, siden jeg har brugt den. Jeg så den lige, så tænker jeg, det er ikke, hvad jeg skal tage den med, for den er ikke sådan så lang, og den fylder i det hele taget ikke så meget som nogle af de andre, jeg har. Men ja, den er rigtig, rigtig fin, og det er jo ikke sikkert, at jeg kommer til at bruge øjenskygge, men ja, det er meget rart lige at have med i hvert fald. Jeg har også besluttet mig for, at jeg skal næsten have en rigtig blendebørste med til min øjenskygge, så jeg tager den her fra mit eBay-sæt med, og jeg tager den, jeg bruger til highlighter med. De har ikke rigtig nogen navne, men det er bare sådan den runde, sådan fluffy børste, og så den med en lille spids på. Ja, det er faktisk nogle, jeg bruger næsten hver dag, når jeg bruger øjenskygge, så dem tænker jeg, dem skal jeg næsten have med. En anden super vigtig ting, det er den her eBay Fake Beauty Blender, og ja, den her, den er lige lidt beskidt. Jamen, sådan en, den har jeg tænkt mig at tage med, fordi dem kan jeg bare rigtig godt lide, når jeg skal påføre altså både concealer og foundation. I princippet kunne jeg godt bare påføre concealeren med min finger. Men jeg tænker, hvis nu jeg køber en foundation derhenne, jeg gerne vil prøve med det samme, så vil jeg rigtig gerne have den med. Og så meget fylder den jo heller ikke, så den ryger altså også med ned i make-up-pungen. En anden børste her, det er min L'Oreal blush-børste, bruger jeg den til. Jeg ved ikke rigtig, hvad den er til. Der står ikke noget på den. Men ja, det er bare min sådan hverdags blush-børste, og ja, hvis nu jeg skal bruge blush, så er den meget god at have med. Og til min bronzer, der tager jeg så min Elf Complexion børste med. Den er super god, både fordi jeg kan bruge den til sådan lige at blende blush eller bronzer ud, men jeg kan også bruge den til at påføre min bronzer, og jeg bruger den også til bronzer herhjemme, og den er super, super god. Og den sidste børste, jeg så tager med, det er min Kabuki børste fra Nilens Jord, til min puder, til blende, til, altså, ja, den kan jeg bare bruge til rigtig mange ting, og det er sådan set det, jeg tager med. Men det er sådan set alt, jeg har tænkt mig at tage med. Jeg ved ikke rigtigt, om det er meget eller lidt. Jeg kan godt lide ligesom at have nogle forskellige muligheder, også selvom jeg sikkert ikke får det brugt. Men så har jeg det. Så ja, det er faktisk det, jeg har tænkt at tage med. Og igen, altså, jeg får jo nok købt noget derhenne, som jeg også skal lige prøve eller et eller andet. Så ja, jeg håber, det måske gav en lille idé om, hvad nogle af mine yndlingsprodukter er.
Så jeg håber, det gav jer en lille idé, hvis nu I selv skal ud og pakke en makeup-punkt, hvis I skal på efterårsferie eller et eller andet. Og så ses vi igen i næste video.